Masker og mennesker, en artikel af Mogens Møller, der stod i tidsskriftet Kosmos år 1951. Masker og mennesker, tidens kolorit. Vi lever i en tidsalder, hvor maskinerne udspyr genstande, der helst skal være så ens som muligt. Standardisering er et af tidens krav, og den har endda grebet om sig i den grad, at menneskenes udstyr i hjemmene, deres klædedragt og endda deres vaner er presset mere og mere ind i ensretningens spændetrøje. Man kan vist ikke komme udenom, at vor tids mennesker med deres angst for at adskille sig blot en lille smule fra de andre, fra hvad man siger, hvad man gør og hvad man bruger, har gjort tidskoloritten temmelig ensformig og åndsforladt. Der er ingen tvivl om, at der bag mange færdigsyet standardskjorte og mangt et pænt toraget jakkesæt banker et hjerte, der hemmeligt længes efter en langt rigere livskolorit end den, som den daglige trummerum kan byde på. Hvad livet omkring en ikke kan byde, søger man erstatning for ved at flygte fra den triste hverdag ind i fantasiens brogede rige. Det er ligefrem et krav, og derfor vrimler aviser og ugeblade med kulørte tegneserier og noveller. Derfor afløser den ene spændende film den anden i biograferne og teatrene, som for at eksistere må kunne konkurrere med de andre kulørte underholdningsfabrikker, må sætte farser og gysere på programmet. Fart, spænding, komik, erotik, det er, hvad folk forlanger, for at de engang imellem kan mærke, at de lever. Kunstens verden er et spejl. Det lyder måske som kritik, men er blot ment som en tidsanalyse. Disse foreteelser er et naturligt led i hele den mægtige forvandlingsproces, der foregår på jordkloden i øjeblikket. Den proces, hvis resultat vil blive, at mennesket lærer sig selv at kende. Har alle disse underholdningsprogrammer da noget med selverkendelse at gøre? Ja, før eller senere vil de få det for den enkelte, til mennesket bliver også igennem dem konfronteret med sin egen åndløshed. Og engang vil det blive mæt og søge anden åndelig føde. I fortidens og samtidens litteratur og kunst, i teatret og også i biografen, er det muligt at finde andet end blot tidsfordriv. Fantasiens rige er ikke blot kulørt i betydningen broget. Det kan rumme farver, der er forbundet i organisk sammenhæng, et livsmønster. Det er det, man i malerkunsten forstår ved kolorit. Når mennesket i kunstens verden møder denne organiske sammenhæng, møder det, hvis det da har sans derfor, og den udvikles efterhånden, noget, der har roet dybt i dets eget sind og giver genklang, sætter følelser og tanker i gang. Der fjernes mennesket ikke fra hverdagen, men føres dybere ind i den, ind bag dens masker og kulisser mod det usynlige, som er livets egentlige realitet. Det vi kalder et teater, og som nu i mange tilfælde blot er et sted, hvor folk går hen for at fordrive tiden og underholdes, var i svundne tider en form for magi og kultus, hvor en opladning af bevidstheden fandt sted. Digtere og skuespillere var tempeltjenere.
der så det som deres opgave at skabe en levende symbolverden, der kunne drage lidt af sløret fra livets store mysterium. Teatret. Fra ældgammel tid har teatret haft en dragende magt over mennesker, og vi er stadig i stand til at føle dets trylleri, når lysene slukkes. Og tæppet langsomt går op for at vise en verden, som i sin uvirkelighed alligevel har noget med virkeligheden at gøre. Hvis spillet betager os, sker der det ejendommelige, at det vi kalder vores person med dens ærgelser og bekymringer, svinder bort. Man er blot noget, der suger til sig af det, der foregår på scenen. Man er passiv og alligevel aktivt med i det. Det er som om skuespillerne agerer på vores vegne deroppe. Tiden og rummet er borte. Man er inde i en ny dimension. Teatrets kunst er, når den er bedst, livsspejling. Den kan være som et hulspejl, der karikerer og accentuerer. Den kan også være som en regnbue, der spejler livets energistrømme i koncentreret skønhed og poetisk storhed. Skuespilkunstens udtryksformer spænder over et register, der strækker sig fra primitiv magi, som vi endnu kan se det hos mange naturfolk, hvis dansemasker og dyreforklædninger er rekvisitter i et magisk religiøst skuespil, til en rigdom af poesi, der forstår at hæve hverdagen op i et guddommeligt plan. Som eksempel herpå kan nævnes de gamle græske tragedier og dramaer, som er skæbnespil, hvor i guder og gudinder griber ind i menneskenes skæbne, og hvor skuespillerne har tragiske og komiske masker. Også Orienten ejer en rigdom af poetiske dramaer og guder og mennesker. Herhjemme kender vi måske bedst Sakuntala. Her i Vesten har vi fra middelalderen skuespil, der er opført i kirkerne eller på markedspladserne op ad kirkemuren. Stykker, hvor i både Satan og selveste Gud Fader optrådte. Fra Shakespeare, Corneille, Molière via Goethe og Schiller til Ibsen, Strindberg, Bernard Shaw og flere af den nyeste tids dramatikere går der en rød tråd. Selve teatrets bankende puls over. Den har lånt sit liv af virkelighedens liv, men den giver det tilbage med renter. I sit tryllespejl, der viser mere end det, vi almindeligvis ser, viser teatret os brudstykker af et mønster. Som Soja kalder det, er livets rige mønster. I hvis skæbnenet også vores egne hverdagsoplevelser er tråde, der knyttes, binder og løses. Når vi aner skuespillets sjæl, aner vi de sjælelige dybder, vi alle er fælles om. Den sammensmeltning af mange elementer, vi kalder menneske. Ja, så læser vi anden del i anden og sidste del af denne artikel af Mogens Møller i et kommende afsnit. Tak for nu.